Her på Byskolen har vi fået en fantastisk skolegård. På Byskolen er det vigtigt, at klasselokalerne er indrettet på en måde, så det passer til det, børnene de skal lære. På skolen har vi et læringscenter. Det er også det, man kalder for et bibliotek. Det er en skolegård, som børnene de leger i alle frikvartererne. De bruger den i undervisningen. Det er simpelthen nok Nakskovs allerbedste skolegård. Både elever og lærere og vores pædagoger. De i fællesskab indretter vores klasselokaler på en måde, så at der kan foregå den allerbedste undervisning. Alle de her børn, I ser på billedet, jeres børn, de har brug for, at I som forældre bakker op om jeres børns skolegang. Biblioteket og læringscenteret, det er der, hvor vi samler alle de materialer, som børnene de arbejder med. Biblioteket bliver brugt af børnene både i undervisningstiden, men faktisk også i frikvarteret. Det er sådan en slags rigtig god fritidslæringsrum. Byskolen er en rigtig god skole, men Byskolen er også en skole, som sagtens kan blive endnu bedre. For at Byskolen skal blive bedre, har vi brug for jer som forældre. I har mulighed for at bakke op om jeres børns skolegang ved at deltage aktivt som forældre i skolens forældreråd. Skolefester, emneuger, alle de aktiviteter, som der skal til for at gøre en god skole bedre og for at gøre børnene glade for deres skole. Det vil være ting, der vil blive diskuteret. Derfor så glæder jeg mig til at se jer alle sammen til vores forældrerådsmøde på onsdag kl. 7. Velkommen.